Jo, hvad så sammen, og velkommen til den her video. Der er sket lidt af hvert inden for den seneste uges tid, og det skal vi lige forklare i den her video, fordi der er nogen, der ikke forstår, hvad der foregår. Jeg forstår heller ikke selv helt, hvad der foregår, og jeg vil så vidt muligt prøve at forklare jer, hvad der faktisk foregår, og hvad der er sket. Det, der basically helt basalt er sket, det er, at jeg fik en mail i mandags fra en journalist, om jeg har lyst til at udtale mig noget omkring en artikel, som hun var ved at skrive, omkring digital mobning. Fordi at hun mente, at nogle videoer, jeg har lavet på min second channel, det har været mobning. Det mente hun, og det var det hendes, ligesom kan man sige, det var det hun gerne vil bygge sin artikel på. Og det gad jeg selvfølgelig ikke at svare på, fordi jeg mobber ikke folk, og det ser jeg ikke mig selv i. Så jeg synes, det er fuldstændig ukorrekt, det er jo nogle gange med at skrive. Der har været tale om nogle videoer på min second channel, hvor det er, jeg reagerer på hovedsageligt børn, tror jeg det er. Det er i hvert fald det, mit udgangspunkt er, og det er også derfor, den er blevet lukket. Min second channel, den er blevet lukket, og jeg tror, det er med det udgangspunkt, at det er fordi, jeg har reageret på nogle videoer af nogle børn, hvor nogle børn, de så har åbenbart har følt sig ked af det, og følt sig stødt over det her. Det er i hvert fald det, den her artikel mener, hvilket jeg er. Jeg kan ikke sidde og sige, at jeg er uenig med det, men jeg vil sige, hvis det har været tilfældet, så er jeg selvfølgelig ked af det. Det jeg laver på min second channel, og hvad der til formål med den, det er jo selvfølgelig at ligesom gør sådan, at i stedet for folk, de ser min stream, og folk, der ikke har tid til at se min stream, de kan se clips og highlights fra min stream på den kanal. Og der er rigtig mange reaktionsvideoer her mellem, fordi jeg ser tit videoer på mine streams, og det nyder I også at se mig se, fordi I sender mig videoer, som jeg skal se, og I gerne vil have, at jeg skal reagere på, hvilket er super fedt. Så de reaktionsvideoer, de ender på min second channel, og der er selvfølgelig måske nogle gange, hvor der er nogle videoer, hvor det er, at jeg måske reagerer på nogen, som i det her tilfælde børn, hvor de måske er ked af det, efter at de har været med i de her videoer her. Og så vil jeg selvfølgelig gøre mit, hvis jeg får det her vide, for at slette videoen, ligesom undgå, at det her det skal i fremtiden, at der man udstiller det her. For jeg ønsker ikke at udstille nogen overhovedet på min second channel. Det er ikke det, der formål. Formålet er at lave videoer, som I synes, der er grineren, og som jeg kan sidde og grine af, som I kan sidde og grine af, og så dem i videoen, de også kan sidde og grine af, og have det fedt over, at de måske er med i sådan en video her. Jeg har haft det lidt stramt med det hele, fordi jeg har egentlig siddet i en situation, hvor jeg siden nærmest i mandags ikke rigtig har kunne nærmest. Jeg er over i England lige nu stadigvæk, og jeg er i praktik, og jeg har næsten ikke kunne gå ud på det der praktiksted der, fordi jeg har kun haft det i hovedet. Jeg skulle sidde og få opkald for journalister og virksomheder og så videre, fordi at der er, altså nu siger medierne, at jeg er en mobber. Så det har jeg lidt kæmpet med den her uge her, og det har jeg faktisk haft det lidt nederen over. Jeg har også prøvet på at komme i kontakt med børnetelefonen, hvilket, som man kan se senere i videoen, at de har faktisk hjulpet mig med den her situation her, fordi den der journalist der har ment, at jeg er en mobber, fordi at børnetelefonen, de er udtalt til de her journalister, at reaktionsvideoer kunne i nogle tilfælde ses som mobning. Og så har journalisten konverteret det om til, at fordi at de siger, at nogle reaktionsvideoer det kan ses som mobning, så er alle reaktionsvideoer, jeg har lavet, er åbenbart mobning. Og så har journalisten slået de to ting sammen til, at det, jeg laver, det er mobning. Og det er det langt fra. Det vil jeg så ikke sige, det er. Og hvis der er nogen, der har følt, at de ligesom har følt sig mobbet, så er jeg utrolig ked af det, og man skal være mere end velkommen til at skrive til mig, hvis der man føler nogle videoer, at man bliver krænket af dem, hvis der man synes, at det er træls, man opstår i de videoer, så er man mere end velkommen til at skrive til mig, og så finder vi ud af det sammen, fordi jeg vil selvfølgelig ikke have, at nogen sidder og er ked af det, efter de har set mine videoer, eller efter de har optrådt i en af mine videoer. Jeg er selvfølgelig ked af, at alt det her, der er sket, og det har jo heller aldrig været min hensigt. Jeg vil for fanden jo ikke mobbe nogen på min second channel. Hensigten har været at lave underholdning. Det har så taget et punkt, hvor det er, man har måske endt med at gøre nogen til grin, som i hvert fald har følt, at det er lidt over deres grænse, at de føler, at de bliver gjort til grin på en rigtig hånlig måde, og måske at det går langt over deres grænser. Så man kan måske sidde og sige, at comedy og stand-up og sådan noget der sidder man også og gør grin med folk, men det er jo selvfølgelig, det vil jeg selvfølgelig også gerne kunne. Jeg vil også gerne have frihed til at kunne ligesom lave humor, lave jokes og så videre, uden nogen de skal blive stødt over det, men der er selvfølgelig nogen, der bliver stødt, og i det her tilfælde, så er det måske gået ind på personlig plan, at de føler måske, at jeg har taget en video, som de ikke rigtig har kontrol over, og det er rigtig ked af, fordi det er det samme, der er sket med mig nu. Medierne, de har taget ligesom noget, jeg har lavet, og så har de sådan sagt, at det her, det er sådan, det er, og jeg har ikke rigtig nogen kontrol over det, så jeg står i fuldstændig samme situation lige nu, og jeg har selv oplevet nu, hvor hårdt det kan være. Så man skal bare enten tage fat i børnetelefonen, eller tage fat i mig, hvis der man oplever, at det her det er et problem. Gerne først tage fat i mig, fordi så kan jeg løse det, inden man skal begynde at få alt muligt indover, og inden der skal komme alle de her misforståelser. Noget jeg faktisk også glemte at sige, det var, at jeg har før stillet videoer, hvis der er nogen, der henvender sig til mig, så det skal I fuldstændig bare gøre. Jeg har haft flere henvendelser, hvor der er omkring måske 4-5 stykker, hvor de har henvendt sig, og jeg har fjernet videoen på grund af, at de ikke har brugt tømmer, den var op. Så jeg har gjort det her før, og det handler altså bare om at henvende sig til mig, hvis det er. Så jeg elsker jo at lave YouTube, jeg elsker at sidde og streame, og jeg elsker også, at jeg kan lave de reaktionsvideoer til jer, som I nyder så meget, selvom at jeg egentlig, at det er egentlig bare ren natur for mig, at jeg sidder og streamer, og jeg så har de her reaktioner her. Så det er jeg pisseglad for, at I elsker dem, og det er virkelig også det, jeg synes, der er så. Altså det er fedt, at jeg kan lave de her små videoer her, som I nyder så meget, jeg har det så sjovt over, at jeg får fed feedback og fede kommentarer og så videre der. Det er så fedt, at en så lille ting kan
skabe så meget glæde hos jer, og det er det værd til, det er virkelig, så det er jeg super glad for. Som I kan se efter videoen, så har jeg haft en snak med børnetelefonen, og jeg har lært noget, både af mig selv, men også af dem, at et, man skal nok ikke lige konkludere så hurtigt, at det her det er nogen skyld, men også at børnetelefonen, de er faktisk rigtig gode til at hjælpe. Jeg fik hjælp til den der situation her, for jeg er selv et barn, jeg stod i en situation, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Jeg ringede til dem, og jeg fandt faktisk ud af, at det var en kæmpe misforståelse. Det var faktisk de her journalister her, der gerne vil hænge mig ud, og de har omformuleret nogle ord, som der slet ikke er blevet sagt. Så de har faktisk hjulpet mig, og det er jeg super glad for. Samt jeg har nemlig også, altså jeg har måske fået et bedre indblik i, hvad for noget indhold jeg måske skal undgå at lave i fremtiden, og hvad jeg måske skal tage hensyn til, fordi jeg vil jo aldrig i min vildeste fantasi mobbe nogen på min second channel. At det så er sket, det er jeg utrolig ked af, og det er selvfølgelig det, jeg har lært af det her. Det skal jeg selvfølgelig være bedre til at finde ud af, at okay, jeg skal måske ikke lige sige det her, og jeg skal måske ikke involvere børn så meget, fordi der er måske nogen, der kan tage det, og der er måske nogen, der har de her video på YouTube, uden de sådan ved det. Så det skal jeg selvfølgelig sørge for til eftertanke, så selvfølgelig også gøre mere opmærksom på, at hvis der er nogen derude, der sidder med problemer, ligesom jeg har siddet med problemer, som jeg ikke sådan kunne have løst, ring til børnetelefonen. Find ud af det med dem eventuelt, og finde løsning, fordi de er rigtig gode til at hjælpe, de har hjulpet mig. Og så også gerne husk, hvis der I er på min second channel, i en video, I optræder, hvor I virkelig ikke føler, at det er fedt det her, I måske går med et problem i skolen, eller et eller andet, det får nogle konsekvenser, så gerne skriv til mig, fordi jeg vil super gerne løse det, fordi det er ikke sådan, at der er nogen, der skal have det dårligt over det indhold, jeg laver. Man skal have det fedt, man skal have det godt, man skal have det fedt med sig selv, det skal bare være dejligt, fordi jeg laver underholdning, og det er det, man skal huske på. Jeg laver ikke noget for gør nogen for træd, jeg gør ikke nogen for at nedværdige folk, jeg gør det for at underholde jer, og I følger med, og I er super glade for det, jeg laver, og det sætter stor pris på. Og husk gerne at se det efter, hvis I er interesseret i det, fordi det er lidt omkring det der med, at jeg er blevet sat i en bås, hvor jeg bliver fremvist som en, jeg faktisk ikke er, fordi der er en artikel fra Information, der mener, at det, jeg laver, det er mobning. Så tusind tak, fordi I så med. Nyd resten af videoen, og så ses vi bare i min næste. Hej. Jeg er også sikker på, at vi gerne vil lave et lille skriv, du kan få ind på din kanal, hvis det er, du er interesseret i det. Må jeg bruge den her samtale på en eller anden måde, sådan at sige, at det er faktisk ikke jer, der har udtalt det her, fordi det vil i hvert fald være rigtig godt, fordi nu har du en... Det er bare vigtigt at sige selvfølgelig, at du må rigtig gerne bruge samtalen, men du skal huske, at dit børn, tænker bare rigtig vigtigt at have med os, at der er nogle børn, som føler sig krænket. Jeg ved ikke, om de føler sig krænket af det, du har lavet, for som sagt har jeg ikke set det, men som føler sig krænket af, at noget, de lægger op, bliver brugt på en anden måde, end det, der har været intentionen. Altså, jeg står i den situation nu, og jeg har fået at vide, at jeg er en der jamen, altså mobber små børn på nettet, og der er virksomheder, der sælger, eller køber reklamespots på mine videoer, som der skulle være ren mobning og så videre. Det ved jeg slet ikke, hvor jeg kommer fra. Altså, det vil jeg bare sige, det er i hvert fald ikke noget, det kunne vi aldrig finde på at sige. Nej, okay. Altså, min holdning er, det vil jeg sige til dig, Jacob, min holdning er, og det har jeg jo ikke sagt holdt, men det er min holdning, at selvfølgelig har en YouTuber et særligt ansvar, fordi man får sådan en de kigger jo op til YouTuber, og de børn, der nogle gange er. Så selvfølgelig har man særligt ansvar, men det eneste, jeg udtaler mig om, det er, hvad børn fortæller os omkring, hvordan de kan opleve den anden side af det, når de har gjort noget. Det har jeg blandt andet været jeg var også i Godmorgen Danmark her forleden af, en pige, som havde oplevet det for et par år siden, og jeg har ikke på noget tidspunkt tænkt, at det handlede om nogen konkret, og jeg har aldrig vidst, at det handlede om det, at jeg kender jo ikke dig. Okay, og ikke se noget af det, du laver i øvrigt, det vil jeg beklage meget faktisk. Nej, men det går nok. Men det var altså, det jeg fik at vide af Information, jo, det var, at der var en fra børnetelefonen, og jeg tror, de nævner det en dag i artiklen, at det er det indhold, jeg har lavet, det bliver betegnet som mobning, men det har du aldrig sagt, eller hvad? Det har jeg da aldrig sagt, og det er heller ikke det, jeg bliver citeret. Altså, jeg har set de ting, hun har skrevet, som jeg har sagt, og det er heller ikke det, jeg siger. Jeg kan fortælle dig præcis, hvad jeg siger, hvis du gerne hører. Ja, fordi hun er jo altså i hvert fald som jeg har forstået det, så er der også nogle virksomheder, der også er trukket tilbage nu, fordi de har jo fået videre børnetelefonen, de mener, at min video, det er mobning jo. Men Jacob, det har vi jo ingen jordisk chance for at kunne sige, og vi har, og i øvrigt vil jeg aldrig gå ud på den måde om noget konkret, altså, så vil jeg jo til enhver tid have tænkt med dig først. Jamen, det er nemlig også det, jeg tænker for. Jeg tænker, det er da sådan lidt en mærkelig handling, men så er det jo Information, der har... Nej. Der har valgt, altså, og så... Det har aldrig været sådan. Nu skal jeg lige finde det frem.
Det er bare information, det information fortalte mig, det var, at der i hvert fald var nogen inden for børnetelefonen, der havde set min video og så sagt, det her, de videoer her, de mobber børn, og så videre. Det kan jeg ikke tro, der er nogen, der har sagt. Nå, men det lød da også lidt voldsomt i mine ører. Det kender jeg ikke noget til. Det eneste, jeg har udtalt mig om, det er, at nu skal vi finde den, det er, at jeg har, hvordan nogle børn fortæller, det kan være. At nogle børn kan opleve det meget ubehageligt, de føler sig krænket, de føler sig, de kan blive, sådan, synes det er meget ubehageligt, de kan blive lidt nervøse over det, de kan blive bange for, hvad deres kammerater vil sige. Ja. Og nogle gange, i helt yderste konsekvens, så er det nogle børn, der kontakter os, fordi de føler sig mobbet digitalt, og synes, at det lige ikke værd at leve, fordi nu vil der hele tiden være nogen, der efter mig. Ja. Selvom jeg har fjernet indholdet, det jeg har lagt op, så florerer det rundt omkring. Så det er det. Men det er ikke nogen konkret overhovedet. Og det er også det, jeg har, hvis du kan sikkert se, det jeg har sagt i Godmorgen Danmark, fordi det er i virkeligheden den samme historie. Ja. Og der var det bare en konkret pige, der var inde, som var udgang, som i virkeligheden var det hende, det handlede om, ikke? Jamen det er bare så, fordi, lige nu står jeg bare med den, altså mange virksomheder har trukket tilbage nu, og vil ikke samarbejde med mig, fordi de har fået videre den her journalist, at jeg er en mobber, og de har brugt jer som en pålidelig kilde, jo, hvor de så bare har omformuleret ordene eller en eller anden. Men altså, man kan jo se i artiklen præcis, hvad jeg har sagt. Og jeg har fået dem selv, det jeg har sagt, så på den måde, så kan jeg jo præcis det. Det er det, men altså en ting er, hvad der står i artiklen, men en anden ting er, hvad hende der journalisten har sagt til de der virksomheder der. Jeg tror fuldt ud på dig, fordi hun virkede sgu lidt, hende der journalisten, jeg snakkede med. Hun virkede ret barsk, og hun sådan virkede også nærmest lidt truende i den, nærmest, da hun kom til mig. Okay. Det var sådan virkelig ubehageligt, fordi altså, jeg fik bare en mail om, jeg havde gjort det ene og det andet, og det kunne jeg slet ikke genkende, sådan halvdelen af det, hun sidder og siger. Det kan jeg jo ikke, og jeg kender dig slet ikke, og jeg ville aldrig fortælle nogen noget, hvis jeg ikke havde spurgt dig selv, eller kun hvis det var, jeg havde oplevet dine videoer, og synes at de var meget ubehagelige, så ville jeg have kontaktet dig, og ikke andet end andre, så det er slet ikke tilfældet. Ja. Altså, jeg har sagt her i onsdag i går, at hvor hun, de laver i forhold til sådan noget reaktionsvideoer, at hvordan det, hvilken konsekvens det kan have for børnene, og det siger, at tanken er ikke mobning, men at lave sjov, men det kan få en mobbende og krænkende effekt, så kan det være helt uoverskueligt for børnene, der bliver udstillet. Det er det, jeg har sagt. Men så er du lige før, man bare skulle lave sådan et slags sådan samarbejde med børns vilkår, for det vil jeg da være frisk på, fordi jeg vil jo gerne fortsætte lave de her videoer her, fordi jeg har jo ikke haft nogen mening med dem. Men der kan jo godt ske, at der kommer nogle smutter, hvor nogle børn de ligesom oplever det her tæt ind på, at det sker for dem, og det sker på et, hvad kan man sige, det sker med god tanke, men det ender så med et dårligt resultat, og så kan man jo ligesom måske hjælpe hinanden, fordi jeg har nemlig også sådan en, jeg har lavet nogle af de videoer her, de har så sendt en liste til folk, som de mener, der er mobning. Under hver min video, der har jeg sådan en disclaimer, der siger, hvis man ønsker videoen fjernet, så er man velkommen til at skrive en mail. Og jeg har før fået mail fra både blandt andet forældre, men også børnene selv, hvor de skriver, at de er lidt kede af det, der er sket i videoen, og de vil gerne have den fjernet, og så har jeg så også fjernet den øjeblikkeligt. Så det er ikke fordi, jeg vil træde nogen over tæerne eller noget, så jeg har ligesom prøvet på at tage mine forholdsregler, så er det bare lidt, så er det bare lidt ubehageligt at så få det her at vide, at man er en mobber, og man ligesom, altså det står fuldstændig ud af min. Jeg har ikke set nogen videoer, så det har jeg ikke en chance for. Jeg kan kun udtale mig om, når børn fortæller her på børnetelefonen. Ja. Men det er klart, at du er selvfølgelig et forbillede. Det er jo klart. Så selvfølgelig skal du være forsigtig og omhyggelig og sådan med det. Så det er jo væsentligt selvfølgelig. Ja. Men altså har I nogen idé til, hvad jeg så kan gøre? For jeg står lidt i en situation, hvor jeg bliver anklaget som et mobber af information og sådan noget der. Det, altså, jeg står lidt på bar bund og ikke ved helt, hvad jeg skal gøre. Men jeg synes da, at det kunne da være fint, og hvis du skal, at vi måske finder ud af, at du gerne vil være med til at ændre den tone i forhold til børn, og tage den debat i forhold til, hvor går grænsen for, at børn ikke føler sig, ikke føler, at de bliver mobbet. Jamen, det er en super fin vinkel at tage med.
Jamen det er det, fordi jeg vil nemlig gerne lave en video, hvor jeg ligesom også sådan forklarer min side af sagen, fordi indtil videre har jeg bare sådan lidt holdt den lidt low-key, fordi jeg ligesom gerne vil ligesom bare på en eller anden måde få en eller anden forklaring på, hvorfor der er blevet sagt, som der er sagt, men det lyder jo til, at det er hende der journalisten, der har drejet nogle ord til hendes egen fordel, og det er også derfor, jeg ikke rigtig gider ligesom medvirke i hendes artikel, fordi hun havde på forhånd allerede kaldt mig en mobber, hvilket var et helt forkert udsagn, som jeg ikke rigtig kan stå indenfor jo. Så. Men vi kan jo også høre, at der er nogle børn, der ringer hertil og siger, at du skulle have sagt til dem, at det er os, der så har lukket din kanal. Jamen det er også det er ikke lukket kanalen, det har de misforstået, men jeg har jo fået at vide, at det er børnetelefonen, der har sagt, at det, jeg laver, det er mobning. Og det er jo, og der kan jeg jo ikke sige andet, end det er det, jeg har fået via informationen. Og så er det jo dem, der har været. Altså, det er jo altid, i virkeligheden er det her nok et super godt billede på den følelse, der man kan have, når det er, at man lægger noget op, som man ikke kan styre. Fordi det kan blive brugt til alt muligt. Det er det, fordi nu står jeg selv i en situation, hvor der er nogen, der styrer noget indhold, som jeg har lavet, som jeg ikke rigtig har kontrol over. Det er jo medierne lige nu. Så det er jo lidt samme situation, jeg står i, som de andre børn, der er blevet udsat for det på nettet også. Ja, det er lige præcis samme følelse, du får. Så derfor tænker jeg også, at det på den måde synes jeg da, at hvis du vil tage emnet op på din kanal, at det er sikkert en super god idé, og sikkert rigtig godt for rigtig mange børn. Ja, det vil jeg helt gøre, i hvert fald lige på en eller anden måde. Altså nu synes jeg også. Og du rigtig gerne hive fat i. Vi har jo skrevet nogle ting om det, og jeg er også sikker på, at vi gerne vil lave et lille skriv, du kan få ind på din kanal, hvis det er, du er interesseret i det. Jamen altså, må jeg bruge den her samtale på en eller anden måde, sådan at sige, at det er faktisk ikke jer, der har udtalt det her, fordi det vil i hvert fald være rigtig godt, fordi nu har du Du må det er vigtigt at sige selvfølgelig, at du må rigtig gerne bruge samtalen, men du skal huske, at dit børn, altså tænker bare rigtig vigtigt at have med os, at der er nogle børn, som føler sig krænket. Jeg ved ikke, om de føler sig krænket af det, du har lavet, for som sagt har jeg ikke set det, men som føler sig krænket af, at noget, de lægger op, bliver brugt på en anden måde, end det, der har været intentionen. Ja. Og det er jo den der, noget er sjovt, og pludselig overskrider man grænsen for, hvornår det ikke er sjovt længere. Jamen, helt præcis. Så jeg synes, hvis du på nogen måde kan have en debat omkring, hvor går grænsen for, hvornår noget er sjovt, og at det ikke, altså det selvfølgelig skal børn aldrig og ingen i øvrigt føle sig krænket, ligesom den følelse, du sidder med lige nu, så kunne det være super fedt. Jamen præcis. Jamen det tror jeg helt klart, det vil gøre. Jeg skulle nemlig også tage op til en video her om en times tid, og så kan jeg jo eventuelt bringe det her op, at det faktisk er, at det nærmest er, altså det der med, at man ikke kan styre, hvad der bliver lagt ud, og faktisk medierne, YouTuber, de, selvfølgelig det er nogle anonyme YouTuber, det er også det lidt det, det er det, alt kan ske på nettet, så det man skal jo sørge for at passe på. Det er præcis. Det må du rigtig gerne. Super. Jamen tusind tak for det, du gad at ringe og forklare det. Det er virkelig, virkelig en stor hjælp. Tak for det. Ja, i lige måde. Hej. Hej.